For her er der ikke så stejl, så det er bare ikke ud i kanten. Prøv bare. Ikke ud i kanten, ikke ud i kanten. Ja, godt. Og så giv den noget pomfrit, du. Ja, det er godt nok. Kør lidt længere ind mod midten, prøv bare. Yes. Og så skal den have noget pomfrit, du. Nu kommer der knald på. Ned til hende i den hvide jakke. Kan du se hende i den hvide jakke med de hvide bukser? Ned til hende. Det er derovre. Bare giv den gas, Jule. Fantastisk det her, skatter. Og så ikke så meget derudad igen, så lidt ind mod midten. Godt. Godt, Basse, ind mod midten, lidt mere ind mod midten. Yes. Skal vi lige holde en pause her? Så brems lidt, Jule, brems lige lidt. Brems lige lidt, kan du bremse? Hold da ferie, min skat. Hvor er du god til det, du er. Bare bliv stående der, jeg kommer her til dig.